aftalen. Det stiger stadigvæk dele af Sjællandsbyen, Østsjælland, også lidt over Djursland og over Kattegat-regionen, som bevæger den vej, og vi må også forvente, at Bornholm bliver påvirket af Argentina. Der er ikke noget. Der er stadigvæk kraftige vindstød. Jeg har ikke set så kraftige vindstød på det seneste, men derfor kan de jo sagtens være der, fordi ikke lige bliver ramt af observationer, hvis jeg må sige. Og Claus Buhr, politiet, hvad er meldingen fra politiet? Men altså, politiet melder jo ganske usædvanligt, at man fraråder al unødvendig færdsel i 8 af landets i alt 12 politikredse, altså 2/3 af landet fraråder man lige nu, at man går ud, og desværre vil sige, at er der meddelt altså om et dødsfald, man får både en samling i hovedet i Gilleleje, og så er der i hvert fald også melding om en kvinde, der er kommet over til skade i forbindelse med nedstyrtetag ved Haderslev. Så der er altså desværre nogen, der er kommet over til skade. Vi kan gå ud fra, at der er flere, der er kommet til skade i det her, på den, vi vender drejer det.